I det blå hjørne, mine damer og herrer, Mikkel Thuesen! Mikkel Thuesen, Frederikshavn MMA. Ham har vi altså set en gang tidligere, hvor han led et nederlag. Men det viser, at han er klar igen og klar til at kæmpe og skal i aften møde en kæmper fra København, som vi har Frederikshavn mod København. Og Mikkel Thuesen på vej ud her på Frederikshavn MMA. Jeg må indrømme, at Mikkel, han sagde kort her i kampen, at han glæder sig til at komme ud igen. Han har arbejdet på de fejl, han begået i sidste kamp, hvor han led et nederlag. Og glæder sig til at vise, at han har forbedret sig til kamp i aften. Og selvfølgelig går efter at vinde kampen. Ja, det er klart, og det er dygtige og farlige sportsfolk, der rent faktisk tager ved lære. Ja, Aarhus, giv en stor hånd til nordjyden. Skal han så også kunne omsætte det til noget brugbart derinde? Han kommer fra Frederikshavn MMA. Og med en kampvægt på 60,6 kilo, så er han blå ringhjørne i bantamvægt. Kampen mod, mine damer og herrer, i det røde hjørne. Giv en stor hånd til Farooq Sandbæk! Farooq Sandbæk. Renegade. MMA i København. 21 år gammel. To kampe. En sejr, en nederlag. Og kommer altså bordet i aften med en baggrund i taekwondo og grappling. Har senest her for nylig vundet medaljer til det danske grappling-liga, hvor han konkurrerede for godt og vel en lille måneds tid siden. Og han er altså klar. Og det er klart, når man tænker taekwondo, så tænker man selvfølgelig også ben, der flyver rundt i luften. Og det er jo ganske imponerende, men det er også en farlig disciplin i MMA. Altså mod en rutineret modstander. Nu er det så ikke en rutineret modstander, men man skal i det røde ringhjørne, som sagt, repræsenterer han Renegade MMA med kampvægt på 61,2 kilo. Giv en stor hånd til Farooq Sandbæk. Ja, og som du sagde før, han har taekwondo-baggrund, og det gør altså, at man er vant til nogle masse spinning kicks, og jeg snakkede kort med Farooq inden hans kamp, og der er ingen tvivl om, at den her dreng, han kommer i buret med noget selvslid, og har altså en forventning om, at han stopper sin modstander i første eller anden omgang. Så lad os se, om der ikke kommer fuld fart på feltet her. Det er nogle små, hurtige drenge, der gør klar til deres kamp her i aften. Så er vi altså klar til første runde. Yes, sir. Godt low kick her af Farooq Sandbæk igen. Tydeligt at se, at han har altså noget hurtighed i sin fødder. Og har armen ind under hovedet. Prøver stille og roligt, så han kan få spålet Mikkel Thuesen ned. Men altså stadigvæk et godt forsvar af Mikkel Thuesen her. Og stille og roligt prøver at se, om han kan bryde Farooq Sandbæks greb omkring hans hovedarm. Nu får han altså lukket. Der sidder han altså godt fast der. I en forholdsvis stram armstrength, han har det omkring hovedarm på Mikkel Thuesen. Den sidder altså rigtig stramt, den her under hagen. Nu slipper han godt nok grebet og bliver med at holde grebet med den arm, han under hagen, men virker ikke umiddelbart, som om han har
få luttet den rigtigt nu. Den kommer ned ud af. Så er vi altså tilbage stående. Og igen gode low kicks her af Fahoud. Det virker en lille smule sådan svingende, det her Mikkel Thuesen sender afsted. Ja, det er, der gik noget gadeslagsmål i den, ja, for Mikkel Thuesen. Altså. Og selvom at det er Mikkel Thuesen her, der presser Fahoud op af buren, og bliver godt nok vendt, så er det altså Fahoud, der har kontrollen på Mikkel Thuesen her. Godt forsøg på her, og prøv at se, om han kan lægge tvivl om at tage ham ned, og har et godt pres op af buren nu. Så får han altså lavet sin dobbelt nedtagning, og nu skal han altså over på den rigtige side, så han skal passe på hovedet her. Og så er vi altså tilbage i den her position, som vi også så i kampen tidligere, i en half-guard position, hvor han kan lægge et godt stabilt pres på toppen. Pippi har altså god kontrol med Mikkel Thuesen for at komme ud herfra. Han spinder rundt til at få taget ryggen, men ender altså på bunden. Så er det spørgsmål, man får armbånd på her. Godt forsøgt, men flot af Mikkel Thuesen at komme ud her og blive ved med at lægge pres på. Ja, man må sige, at han har altså en kæmpe kampgejst, Mikkel Thuesen. Han har fanget en triangle, og jeg ser, om den ikke sidder så tight nu, at så missen kommer. Og den var der. Den kom der. Så finder han en triangle, så missen til Fahoud Sandbæk i første runde. Så springer op på buret foran os her. Glad og tilfreds med at have vundet. Fem sekunder før tid, der blev den altså sat ind med kirurgisk præcision, der var lagt op til den. Så fik jeg afgjort kamp nummer 5 i bantamvægt i første runde. Med en triangle submission vandt rødt hjørne Fahoud Sandbæk. Fahoud Sandbæk, vi snakkede kort ind i din kamp, og du havde en klar plan. Og det var, at du endte at stoppe din modstander i første eller anden runde, og det må man sige lykkedes i aften. Var planen at stoppe ham på den her måde? Jeg havde håbet ground and pound, men det blev til en triangle choke i stedet for, men det er jeg glad for. Det har været en rigtig, rigtig hård fight camp det her. Jeg har haft masser af hjælp fra mine venner, masser af hjælp fra mine coaches. Det har været det fedeste det her. Vi ses til Mega-Lag Odense også, samme sted her. Fahoud Sandbæk med sejr, første runde, tillykke. Ibe!